Hej, vi skal her nu lære, hvordan man starter et Excel-ark op, så man kan begynde at lave en lagerindretning på Excel. Vi starter simpelthen nede i hjørnet og prøver at finde vores Excel, og den har vi lige her for eksempel. Og når man kommer ind på siden her, jamen, så er der et helt nyt åbent dokument, man starter med her. Når man skal lave en lagerindretning, så skal man jo ligesom bruge Excel-arkets fortræffeligheder, som jo er, at vi har en masse felter. Vi kan se her, alle mulige felter her. Men som man kan se, så er det jo rektangler, og vi skal jo ligesom have gjort dem til nogle kvadrater, og så kan man begynde at få det til at ligne noget. Så vi kan lige prøve at se her. Hvis nu man tager fat i det hjørne her, man kan se på den lille pil, så markerer man hele arket. Og hvis man så begynder at flytte på de her felter, I kan se de to pile, så kan man lave nogle kvadrater. Og nu vil vi lige prøve at se, hvor meget de ligesom er, de her i bredde. 21 pixels, og hvis man går ned på den der, så har man 20 pixels. Vi prøver at gøre sådan, at vi har 20 pixels i det hele her. Der var den. Ja. Lige nu, så er alle kvadrater, de er fuldstændig kvadratiske alle sammen. Og vi tjekker lige en gang til. 20 pixels. Og 20 pixels. Ja. Når man skal lave sådan et lagerindretning, så skal man ligesom have et omkreds omkring selve lageret, set ovenfra. Og der kan man jo starte med at lave vi skal ligesom have lavet et målebånd, så vi kan se, hvor stort det her lager er. Vi har selvfølgelig et mål på lageret. I det her tilfælde kunne det være 20 gange 20 meter. Og hvis nu man gerne vil lave det i Excel, jamen så Excel har jo den lille funktion, den kan tænke for en. Så hvis vi siger, at hvert enkelt felt af de her kvadrater, de er en halv meter på hvert led, så skriver man 0,5 inde i feltet her. I næste felt, der siger man 1. I næste felt siger man 1,5. Og så har man ligesom lavet og vi kan prøve lige at zoome lidt ind, så man kan se, hvordan overledes det ser ud. Når nu vi har de her, så kan vi se måden at gøre det på. Excel skriver kun, den runder selv tallene op, så derfor står der ikke 0,5 her. Der står 1 her, der står heller ikke 1,5 her. Den runder simpelthen op hele tiden, men tro mig, der står 0,5. Hvis nu man markerer i den her, så står der 1. I den her står der 1,5. Godt. Når man nu skal få den til at gøre det selv, jamen så markerer man de tre her, som jeg har markeret her. Så tager man fat nede i hjørnet, så man får lige nøjagtigt det lille kryds frem, lille plus. Og så trækker man den indad, indtil vi når 20 meter. Så nu er vi oppe på 11,5. 20. Der er noget 20. Der kan I se 20 meter. Det samme skal vi jo gøre den anden vej. Og hvis nu vi gerne vil have, at vores vægge, det skal jo være indre mål det her. Og hvis nu vi forestiller os, at vores væg er så tyk, altså en halv meter tyk, så markerer vi lige henad her indtil de 20 meter. Der. Så laver vi en væg. Der kan vi herop farve væggen i den farve, vi gerne vil have den. Nu bliver den sort. Ja. Det vil så sige, at når vi går nedad og skal lave det samme målebånd nedad, så er vi nødt til at starte her i det her felt, fordi man skal måle inden for det her felt. Vi skal jo have væggen til at gå den her vej nedad. Så derfor så starter vores målebånd ude i siden, den starter her, og der vil jeg så skrive 0,5. I den næste vil jeg skrive 1, og i den næste vil jeg skrive 1,5. Sådan der. Og nu kommer det til at se ud lige nøjagtigt, som vi gjorde før. Altså at Excel-arket runder op for en, og det skal vi ikke tage os af. Nu kører vi så nedad indtil vi når 20 meter. Og det gjorde vi der. Nu tager vi lige op til 20 meter. Den var lige der. Godt. Og så laver vi en væg. Der nåede vi den anden væg, og den farver vi. Og når vi så skal hen i den anden ende,
Så kan vi lige prøve at se, hvor langt er vi henne. For at nå de 20 meter, der er vi henne i AP, som vi kan se heroppe, den der. Den skal vi så nå hernede fra. AP altså. Og den vil jo så blive sådan her. AP skulle vi hen til. Der var den. Og den farver vi også sort. Dernæst så tager vi lige og laver den sidste væg op her. Og den gør vi sådan her med. Og der var den. Nu har jeg zoomet sådan meget ind på den. Hvis nu man lige zoomer ud en gang. Det gør man med Ctrl, og så scroller man på musen. Så vil man kunne se, at vi har et kvadratisk lokale her. Sådan. Og det er sådan set udgangspunktet for at starte med det her lager. Og inde på det her lager, der skal vi jo så have indrettet det her område.